sidder flere samlet. Så jeg håber, at I får mulighed for bagefter at diskutere tværfaglighed og forskellige perspektiver. Og nu vil jeg sige velkommen til dig, Signe, og give ord til dig. Jamen, tusind tak, og tusind tak for invitationen til at komme her i dag. Jeg glæder mig mindst lige så meget som dig, jo især til at høre de oplæg, der kommer efter mit. Det, som jeg vil komme med i dag, det er mine forskningsmæssige betragtninger, som altså kommer ud af at have studeret og skrevet om tværprofessionelt samarbejde bredt i forskellige dele af sundhedsvæsenet og også i forhold til forskellige problemstillinger. Så det er lige en lille disclaimer i forhold til, at det altså ikke er det palliative område, der ligesom er mit kerneområde. Men jeg har dog haft lejlighed til at studere det lidt nærmere, både i praksis og også i teorien, og derfor er jeg også rigtig glad for at kunne få lov at være med her i dag. Jeg deler nogle slides nu, som jeg håber, at I kan se alle sammen. De kommer her. Kan I se dem? I må godt lige vise en. Yes, godt. Her. Som Vibeke startede med at sige, så er det her med at arbejde sammen på tværs, og Vibeke, du kaldte det for tværfagligt samarbejde, det er noget af kernen i det palliative arbejde. Det er jo helt rigtigt, og man kan sige, at det er jo en ambition, som blandt andet tager sit udgangspunkt eller er forankret i den her forståelse af den palliative patients behov for en palliativ indsats som total pain, altså en forståelse af det smertelindring eller det lindringsbehov, der er som noget, der jo både tager udgangspunkt i de fysiske symptomer, de psykiske symptomer, de sociale forhold og de eksistentielle eller altså de eksistentielle forhold. Og så selvfølgelig med udgangspunkt i patienten og de pårørende. Så på den måde kan man sige, at det palliative område faktisk adskiller sig fra rigtig mange andre områder ved at have en meget, hvad skal man sige, veldefineret begrebsmæssig udgangspunkt for, at samarbejdet i den palliative indsats, altså nødvendigvis må foregå på tværs, fordi der ikke er, hvad skal man sige, nogle fagprofessionelle, som i udgangspunktet har nok viden eller har de tilstrækkelige kompetencer til at kunne både have den bredde og den dybde i viden og kompetencer, som total pain, altså, hvad skal man sige, efterspørger. Og det er jo et fantastisk godt udgangspunkt, men som Vibeke også siger, så er der jo altid forskel på teori og praksis, og det er jo også noget af det, som vi skal interessere os for her i dag, nemlig hvad er det, der er vanskeligt, og hvad er det, der får samarbejdet til at fungere rigtig godt. Men altså sagt på en lidt anden måde, så kan man sige, at palliation det er en rigtig kompleks faglig opgave, som ikke kan løses af én faglighed. Og ved at sætte de forskellige, eller en vifte af fagligheder sammen, så får man hvad skal man sige, mulighed for at opnå både den bredde og den dybde i den samlede indsats, som gør, at man kan faktisk nå den her ambition. Sagt lidt mere populært, så kan man sige, at det ligger nede under det her, eller ligger implicit i det her, hvis man samler en vifte af de rigtige kompetencer, så giver 2 + 2 ikke længere 4, men måske 5 eller 6, fordi at man også får mulighed for at udvikle fællesfaglige kompetencer, eller det som jeg her kalder for transprofessionelle kompetencer, som altså gør det muligt, at man kan mere, og at man kan lave en indsats for patienten, som hvad skal man sige, rækker ud over, eller strækker sig ud over de enkelte kompetencer, der er til stede i teamet. Vi har allerede nu her, jeg kan godt se, det er lidt småt, jeg håber, I kan se det alligevel, berørt flere forskellige begreber.
og det er altså en begrebsjungle, det her område omkring at samarbejde på tværs. Vibeke brugt ordet tværfaglig. Min bog bruger ordet tværprofessionalitet eller tværprofessionelt samarbejde, og der er en hel række andre. Jeg skal nok lade være at tage jer igennem en meget lang sådan begrebsgymnastisk øvelse her, men jeg vil sige, at der er jo rigtig mange af de her begreber, som vi har i spil, som faktisk er relevante og som også beskriver forskellige dimensioner af den palliative tværgående indsats. Man kan sige, at det her med multiprofessionel, det er en god, men jo også mere enkel forståelse af, hvad det vil sige at arbejde sammen på tværs. Det er den, der fungerer rigtig godt i store dele af det sundhedsfaglige arbejde, nemlig at hver professionel leverer sin kunden, sine kompetencer, sin del af opgaveløsningen, altså en form for parallelt samarbejde. Det, som vi snakker om her, når vi bruger ordet tværfaglig eller tværprofessionel, så er det altså, så ligger der også i det her, i det begreb, nemlig at 2 + 2 ikke bare giver 4, men faktisk giver 5, fordi at de forskellige kompetencer også befrugter hinanden, og man på den måde kan nå længere end blot at levere den indsats, man nu hver især kommer med, men at der faktisk er et samarbejde, hvor man udveksler. Så er der det tværsektorielle samarbejde, som jo også er relevant. I dag har vi jo fine repræsentationer fra forskellige sektorer, men patienter bevæger sig også jo, når der er brug for en palliativ indsats på tværs af sektorer. Så det er i høj grad også relevant, og noget af det, som jo kan være rigtig vanskeligt, men som jeg alligevel har en fornemmelse af, er blevet meget, meget bedre de senere år, nemlig at man kan kommunikere og også lave indsatser, der faktisk følger med patienten på tværs af sektorgrænser. Så har vi det her transprofessionalitet, nemlig at man faktisk udvikler, det ligger jo i forlængelse af det tværfaglige eller det tværprofessionelle, men det her med, at man faktisk udvikler en helt ny faglighed. Jeg tænker, det er noget af det, som kan ske netop inden for det palliative område, fordi der heldigvis ofte her er tale om teams, der samarbejder i længere tid, og derfor faktisk kan udvikle en palliativ faglighed, kan man sige, som rækker ud over den grundfaglighed og ud over den specialisering, som de enkelte måtte komme med. Man kan også sige, at det palliative område i høj grad også gør brug af det transdisciplinære samarbejde. Det er jo ikke kun de sundhedsfaglige professioner, som er involveret. Der er jo netop brug for nogen, der kommer fra nogle helt andre fagområder, med en helt anden viden om, hvad lidelse og død og det at være menneske, hvad det er for noget, som er super vigtigt ind i det her arbejde. Så den patientcentrerede tilgang, som jeg tænker, der er jo ikke nogen længere inden for hele sundhedsvæsenet, som vil sige, at de ikke arbejder patientcentreret. Men jeg tænker, at den har alligevel en særlig tilgang her, måske netop i samarbejde eller i kombination med et perspektiv og en inddragelse af pårørende, som er helt essentiel og helt umuligt at komme udenom, hvis man vil lave en god palliativ indsats. Så er der relationel koordinering, som handler mest om organisering af det palliative forløb. Om det lige præcis er den her tilgang, der er i spil inden for jeres område, det ved jeg ikke. Men jeg ved, at samskabelse i hvert fald også er i spil, fordi det jo netop handler om, at den palliative indsats også fungerer ved hjælp af frivillige, ved hjælp af civilsamfundsaktører, ved hjælp af nogle aktører eller mennesker, som ikke nødvendigvis er en del af det etablerede sundhedssystem, men som kommer og er med til at... så rusker jeg lidt af ham og siger, prøv at høre, jeg har lige brug for at snakke med dig. Der er en, der skal slå sin mikrofon fra. Du skal slukke mikrofonerne derude. Du har egentlig ikke lyst til det, de gerne synes. Sluk lige mikrofonerne derude. At du skal lave en hel masse, og du skal op, og du skal så videre og så videre. Nej, jeg se. Så,
Nu tror jeg, vi er der. Godt. Så her er altså hvad skal man sige, junglen lidt ordnet, og jeg tænker, at det man kan bruge den til i praksis, det er jo det her med at være spids på, hvad er det man snakker om, når man snakker om tværsamarbejde, hvad er det, som man gerne vil forbedre, hvad er det for nogle aspekter af samarbejdet, som man faktisk er rigtig gode til, hvor er man henne i forhold til at snakke om at samarbejde på tværs. Det kan man bruge de her begreber til at blive en lille smule mere spids på. Der er begreber, og så er der metaforer. Og metaforer, de er rigtig meget på spil, når vi snakker om at samarbejde på tværs i hverdagen. De er også på spil i litteraturen, hvor metaforer kan hjælpe os til at tænke i, hvad det egentlig er, vi gør, og hvad det egentlig er for en slags samarbejde, vi laver. Nogle af jer er måske stødt på metaforen omkring spejlæg og røræg, som eksempel på det flerfaglige samarbejde, eller det multiprofessionelle samarbejde, eller hvor man, hvad skal man sige, mixer faglighederne så meget, at du faktisk ikke længere kan se, hvad der er blomme og hvad der er hvide, mens I også helt sikkert kender hånden jo, eller måske nogle af de mange sportsmetaforer. Man giver stafetten videre, man er et hold, man dækker flanker af, man har en styrmand osv. Det er ligesom, de er brugt, og det kan være nyttigt at undersøge, hvad er det faktisk for nogle metaforer, man har i spil, når man selv taler om, hvad er det, man samarbejder, fordi de faktisk siger noget om, hvad er det for nogle idealer, vi har for vores samarbejde, hvordan er det, vi forstår de forskellige roller, hvordan er det, vi forstår samspillet mellem de forskellige fagligheder, når vi samarbejder. Jeg har selv arbejdet en del med en metafor, der handler om, eller som er orkestret for samarbejdet, og den kan jeg rigtig godt lide, og den vil jeg gå lidt mere ind i her i dag, fordi at den, jeg synes, den kan noget i forhold til den type samarbejde, som foregår blandt andet inden for det palliative område. Og det er den kan bruges både til at belyse noget af det, tænker jeg, fine og unikke og fantastiske ved samarbejdet, og den kan også bruges til at diskutere nogle af de ting, som kan være udfordrende og svære ved samarbejdet. Som I kan se her, så består sådan et orkester, et symfoniorkester jo her af forskellige instrumentgrupper og solister. Hver medlem i orkestret spiller på deres eget instrument. Alle, der sidder i det her orkester, de har brugt mange år på at lære at spille deres instrument. De øver sig hver evig eneste dag, de skifter ikke sådan lige instrument. Der er selvfølgelig nogen, der er totalt multitalenter og kan spille alt muligt, men de fleste, især når man er på et højt niveau her, specialiserer sig i et enkelt instrument. Sådan er det også med rigtig mange professionelle og sundhedsprofessionelle, at man har brugt rigtig lang tid på at tilegne sig de kompetencer, man har, og at man jo forfiner dem og øver dem hver dag i arbejdet. Det, der også gælder for både orkestret og for tværsamarbejdet, det er jo, at det man kan, det sidder jo i ens krop. Det er ikke bare noget, der foregår op i ens hoved. Det er noget, man bruger hele sin krop, sin erfaring, sin viden til. Det er faktisk sådan, at det der med at være professionel, det er jo ikke bare noget med, hvad man gør, når man er på arbejde. Det bliver også et spørgsmål om, hvem man er. Og det er også noget af det, der kan gøre det svært at lave om på ting og sager. En anden ting, der kan gøre, at det kan være svært at forandre samarbejdet, det er jo, at samarbejdet fuldstændig ligesom orkestret træder ind i nogle prædefinerede strukturer og vilkår, som gør sig gældende. Her kan vi se, at der er jo en scene, der er en særlig opsætning. Jeg mindes i hvert fald ikke at have set, at man placerer paukerne eller trommerne forrest og violinisterne bagerst. Dirigenten står altid der foran med ryggen til publikum. Der kan være noget med, hvordan man er klædt.
som også signalerer, hvilken gruppe man hører til, og man sidder sammen med dem, der er magen til en selv. Sådan er det også i tværsamarbejdet. Man ved noget om, når man træder ind her, hvad er min plads, hvem taler jeg med, hvad er min opgave, hvem er det, jeg lytter til, hvornår går vi i gang med at spille. Ja. Det betyder jo ikke, at der ikke kan improviseres. Det gør der, og det bliver der. Men det er stadigvæk sådan, at der er velkendte og velafprøvede stykker, der spilles, og at vi bliver som ofte enige om her i orkestret, hvad det er for et stykke, vi spiller, før vi begynder at spille det. Så kan det være, at vi stopper op og siger, skal vi ikke gå fra Mozart til Bach? Men i reglen er vi enige om, at vi spiller Mozart eller Bach, og også hvem der skal komme ind med solostykker osv. Endvidere så er det sådan, og sådan er det også i det palliative arbejde, at vi kan tale om, at der er nogen, som ligesom er det faste ensemble, og så er der nogen, der er solister, og så er der nogen, vi hiver ind, når der er, hvad skal man sige, ved særlige lejligheder. Når der er særlige ting, der gør sig gældende, eller et særligt godt for orkesters vedkommende. Jeg tænker ikke helt, det er sådan, det fungerer, altså et godt budget. Men derfor er der selvfølgelig også spørgsmålet om økonomi er jo også på spil hos jer. I kan se hende på billedet, I kan se hende med harpen. Hun er ikke med hver gang. Og sådan er det også, tænker jeg, nogle gange hos nogle af jer, at der er nogle professionelle og nogle, som ikke er med hver gang. Og så er der nogen, der altid er med. Her kunne man sige, at det er strygerne. De er altid med, og når de er med, er der også flere af dem end de andre. Det kunne være sygeplejerskerne, som i hvert fald, så vidt jeg er orienteret, spiller en central rolle i de fleste tværprofessionelle teams i alle dele af sundhedsvæsenet. Så er der dirigenten. Det er selvfølgelig lægen, der står og er den, som, hvad skal man sige, har det lægefaglige og endelige ansvar, og som nogle gange er den, der skal svinge dirigentstokken for, at noget kan ske. Det er også rigtig vigtigt at huske på, at det her arbejde jo altid foregår i en kontekst. Her er det en scene, og den kan ligge forskellige steder. Der er forskel på, om man spiller på nationalscenen eller på en lokal scene. Og på den måde er der også forskel på, om det palliative arbejde foregår ude i kommunen, om det foregår på et hospital, eller det foregår på et hospice. Det kan jo både være noget med de fysiske forhold, men det kan også være noget med, hvordan arbejdet er organiseret, og det hele taget, hvad det er for nogle ressourcer, der er til stede i arbejdet. Og det kan altså få, eller det får indflydelse på, hvad er det for en palliativ indsats, der kan udspille sig, hvad er det for nogle planer, der kan lægges, og hvem er det, vi inddrager, når planerne skal lægges. Hvis vi så bevæger os fra musikkens, orkesterets verden over igen i den palliative verden, så har jeg fundet eller så har jeg lavet den her, som i hvert fald i forhold til, hvad jeg ved, så er det her ligesom nogle af dem, som kan være centrale, være med i det palliative team. En ergoterapeut, en tolk, frivillig, præst, læge, sygeplejerske, sosuer, psykolog, musikterapeut, diætist, socialrådgiver, fysioterapeut. Og det er jo ligesom, jeg tænker, at det er jo ikke altid, at alle de her er med, for det afgør selvfølgelig også af patientens behov. Men i hvert fald er det sådan, så er det de her faggrupper, som bliver nævnt i litteraturen, og som jeg også har stødt på. Og jeg tænker, det er jo en flot opsætning, og med den her sammensætning af mennesker, så er der jo ingen tvivl om, at der er et kæmpe potentiale for at komme både dybt og bredt ind i løsningen af den komplekse opgave, som palliation er. Hvis jeg skal være lidt djævelens advokat, så kan jeg jo også sige, jamen hvor er pædagogen henne? Hvorfor er der ikke en saunagusmester eller en eventyrfortæller? Hvad hvis drømmen er at få lavet smukke negle
eller gourmetmad. Hvad hvis man gerne vil ud i naturen og lindres der? Eller hvad hvis det, man i virkeligheden har brug for, er en konfliktmægler, der kan sørge for, at man bliver kommer bedre overens, eller får sluttet fred med nogle af dem, man måske ikke har sluttet fred med i sit liv. På den måde så rejser jeg de her spørgsmål for at minde om, at der selvfølgelig i jeres arbejde, som der er i alle mulige andres arbejde, eksisterer en masse selvfølgeligheder om, hvem er det, der er brug for, hvad er det, der er brug for i det palliative arbejde. Det er godt, at vi har sådan nogle selvfølgeligheder og erfaringer at læne os op af, men det betyder jo også noget, hvem det er, der er helt selvfølgelige, og hvem det er, som er knap så selvfølgelige i det her team. Hvem er det, man ser som uundværlige, og hvem er det, som kun er med ved sjældne lejligheder? For det er sådan, at når jeg i min forskning taler med nogle af dem, der er med ved sjældne lejligheder, så er det som regel ikke fordi, at i hvert fald når man spørger dem selv, at det er fordi, der kun er sjældent brug for dem, så er det faktisk oftere fordi, at det er sådan, det er. At det ikke er alle samarbejdspartnere, der forstår, hvad det er, de vil kunne bidrage med, eller hvorfor det er, der i virkeligheden er mere brug for deres kompetencer, end der bliver gjort brug af dem. Så det kan også være en vigtig diskussion at besøge i sit team. Er vi de rigtige? Hvorfor er vi dem, vi er? Og jeg ved, man besøger dem jo hele tiden, når der skal slås nye stillinger op og så videre. Men selv her er det jo ofte, taler man jo ofte inden for de gængse rammer. Jeg har allerede nu bevæget mig noget ind i det her med, hvad det er, der gør samarbejdet udfordrende, og det vil jeg dvæle lidt mere ved her til sidst, fordi det er jo også noget af det, som jeg tænker, vi skal beskæftige os noget mere med, hvis vi skal blive bedre til det. Sådan som jeg ser det i min forskning, så er der noget med, at vi jo har fået et meget specialiseret sundhedsvæsen, og at palliation som opgave er en meget specialiseret opgave. Det kræver nogle ret specialiserede kompetencer, og dem, der arbejder med det, er ret specialiseret. Det er godt, det er nødvendigt. Samtidig er det også noget af det, der gør det svært. Fordi specialisering altså giver en form for tunnelsyn. Man ser verden og patienten og problemstillingen ud fra den faglighed, man har. Og der er bare stor forskel. Fordi nok så har vi jo professioner, som kan være deres, kan man sige. Men det betyder jo også, at det kan være rigtig svært at sætte sig ind i de andre professionelle syn på, hvad behovet er, hvad det er patienten eller borgerne slås med, og hvad det er, der skal til for at løse det. Især det sidste, kan man sige, er jo dybt formet af ens faglige udgangspunkt. Hvad for en hammer passer til hvad for et søm, er jo noget af det, som man får ind med modermælken, når man lærer at blive professionel, og det er noget af det, som gør, at det kan være rigtig svært faktisk at have udvekslinger og udvikling af, at det måske er nogle andre søm, der skal bruges. Nu ved jeg ikke, hvorfor jeg taler håndværkermetafor, men det skete så. En del, eller et aspekt, som vi ikke taler så meget om, men som jeg også ser er på spil, bestemt ikke kun inden for det palliative område, måske endda mindre her, men inden for det sundhedsfaglige arbejde generelt, er jo, at der foregår professionskampe. At spørgsmålet om, hvis arbejde og hvem der er vigtigt, det kan godt være, at vi kan sige, og at alle siger, at man selvfølgelig tager udgangspunkt i patientens bedste og patientens behov, men det forhindrer altså ikke, at man også tænker, at vi vil gerne have det spændende arbejde, og det kedelige arbejde, det kan vi give videre, men det, som vi synes som faggruppe er allermest spændende, det sørger vi for at holde på vores egen banehalvdel, og det kæmper vi for, fordi det har vi kæmpet for i meget mange år. Så det her med, at der er nogle meget veletablerede arbejdsgange og opgavefordelinger, det kan nogle gange faktisk overskygge hensynet til patientens ønsker og behov, fordi der er tale om nogle privilegier, som altså faktisk er meget hårdt tilkæmpet, og som på sin vis jo også er illegitime at tale om, fordi at det kan man simpelthen ikke sige højt. Man kan ikke sige, at jeg gør det her, fordi det er vigtigt for mig eller mine kollegaer, men det gør jo ikke, at det ikke også er på spil, og at det er noget,
noget af det, som kan give knaster og udfordringer i samarbejdet. Og så er der den sidste pointe, som jeg allerede har været inde på, nemlig det her med, at man som professionel ikke bare går på arbejde og gør et eller andet, man er professionel. Så det man kan og det man gør, er en væsentlig stor del af, hvem man er som menneske. Og det ved vi jo godt alle sammen, at lige så snart vi bliver over 19 år eller et eller andet, så er der ting, som sådan sidder mere fast, og som vi det er dem, vi er. Og det gør det altså også bare vanskeligt at lave at sige, når man måske er jeg ikke så vigtig, som jeg troede. Eller, Så det er også et aspekt af nogle af de her problemstillinger, og i forhold til at skabe forandringer. Så er der jo selvfølgelig også nogle organiserende, eller nogle forhold omkring organisering af arbejdet, som kan udfordre det samarbejde, der går på tværs af organiseringer og faggrupper. Det kan handle om den måde, som arbejdet grundlæggende er organiseret. Arbejder man faktisk i teams? Det er mit indtryk, at der er meget teamsamarbejde på det palliative område. Og så bliver det jo spørgsmålet, hvor faste er de her teams? Hvor ofte er der udskiftninger i teamets medlemmer i forhold til, hvor fasttømret et team kan man være, hvor meget udvikling kan man lave i forhold til, at det kræver faktisk, at man kender hinanden og også arbejder sammen over tid. Det er der slet ikke nogen, det er forskningen helt klar omkring. Det betyder selvfølgelig noget, hvad for nogle faglige ressourcer, der er til rådighed i teamet, og det betyder noget, om teamet bor sammen, altså om man fysisk også er på samme lokalitet, eller om ens primære kommunikation sker over mail eller på andre måder. Så er der spørgsmål omkring ledelse. Vi havde dirigenten med på orkestret. Og det er virkelig vigtigt i forhold... Der er faktisk kun 1 minuts tid tilbage. Jeg ved det, jeg er med. Tak. Hun snakker utroligt meget hende. Hvilke fagligheder, altså hvem er det, der tager beslutninger? Hvem kan ændre planen, og hvordan kan den ændres? Og sidst, men ikke mindst, teamkulturen. Så kommer der den aller sidste slide her, som er en kort opsamling. Der er nogen, der skal slukke deres mikrofon. Ja. Det jeg har prøvet at sige her i dag, det er, at palliation kræver samarbejde på tværs. Det ved I allerede. Kan du ikke... Total Pain stiller krav om store krav til teamets evne til at samarbejde. Kan du ikke lige se, om han bliver færdig, så jeg ikke skal rejse mig? Er der en, der gider slukke den mikrofon? Maj, vil du sidde og slukke din mikrofon, fordi vi kan alle sammen høre, hvad I siger? Tak. Tværsamarbejdet, det sker, hvad der kan ske i det, hvad der kan udfolde sig her, det har i høj grad at gøre med, hvad for nogle vilkår, hvilken kontekst, som samarbejdet udspiller sig indenfor. Og det er ikke kun samarbejde, patientens behov, der bestemmer det, selvom vi gerne vil have, at det skal være sådan. Og det sidste har jeg lige sagt, så det vil jeg ikke gentage. Så tusind tak for ordet. Jeg glæder mig til at høre din næste oplæg. Tusind tak, Signe. Det var virkelig en god ramme at få, så nu bliver det spændende at se, hvordan ser den virkelighed, vi får præsenteret ud lige nu. Jeg skal lige prøve at stoppe deling. Jeg er i gang. Ja, super fint. Ja. Det var meget skarpt ramt på minut. Ja, og vi skal videre til Rikke Ørskov Agerbæk fra København. Og desværre er det sådan, at det er mig. Nej, undskyld, det skal vi heller ikke nu. Det er Marianne Nielsen fra Hospice. Har Marianne selv delt, måske? Fordi det har jeg ikke lige delt, den her. Okay. Er du derude, Marianne? Ja, jeg er der. Det er godt. Og du har delt selv, eller hvad? Det tror jeg, men det behøves jeg ikke. Altså, det var bare fordi, at... Det er så fint. Jamen, det er meget nemmere. Ja, det er nemmere. Det er godt. Og dejligt, at du kommer, selvom du ikke er helt rask, men det er fornemt. Det bliver lige uden billede på, det vil ikke være kønt, vil jeg sige. Jeg ved ikke lige, om jeg kan finde ud af det her, så det ikke ser så tilfældigt ud. Ser det rigtigt nok ud på jeres? Det er helt fint. Så I ser bare lige sådan et stort. Okay. Ja, det gør vi. Så velkommen til, Marianne. Jamen tak, og det er jo sådan lige hjemmefra, fordi jeg har influenza, og
I må lige være over, hvis jeg skal hoste det imellem. Men ja, nu prøver jeg lige at sige lidt, ikke? Og det passer jo rigtig fint ind i det, vi lige har hørt, synes jeg, at nu går vi så mere over til sådan praksisdelen i forhold til tværfaglighed. Og jeg blev bedt om at sige præcis noget om tværfaglig konference. Jeg har arbejdet med palliation i hospice-regi i over 10 år, så det er blevet til nogle tværfaglige konferencer. Og på vores hospice prioriterer vi, at ledelsen altid er med. Vi er jo de gennemgående i løbet af ugen, og vi er også vant til at samle op og på de forskellige input og hjælpe til at drage konklusion og plan. Det er ikke kun et krav, at der laves tværfaglige konferencer. Jeg tænker også, det er ret vigtigt for vores felt, at de overhovedet findes. Det, at man sidder 8-10 mennesker hos os, gerne 5 forskellige fagligheder, repræsenteret og lytter og reflekterer og når frem til en konklusion og en plan, det er ganske særligt. Vi kommer ofte ned af mange stier. Vi kører en ekstra omgang. Vi forsøger virkelig at få så mange vinkler med som overhovedet muligt og facetter frem i forhold til den patient, der er på vores tværfaglige konference. Derfor så prioriterer vi også konferencerne højt, og derfor har de nok også set forskellige ud igennem årene. Jeg tror dog, at vi de sidste 6 år har haft sådan cirka den samme ramme. Hvordan gør det? Den skulle gerne fungere. Nu er der lige en, der skal slukke igen for mikrofonen. Jeg havde lige et slide med bare lige om, hvad palliation overhovedet er, og jeg ved slet ikke, om det er nødvendigt, men nu får I den bare lige at se. Og Signe talte jo også om total pain-begrebet, og det er også ud fra den, at vi i hvert fald har vores refleksioner, når vi har vores tværfaglige konferencer, tager vi udgangspunkt i total pain-modellen og prøver virkelig også at huske staff pain-delen, fordi det er faktisk ret vigtigt at finde ud af, hvad er det, der er på spil for den enkelte sygeplejerske eller fysioterapeut i forhold til den her patient, hvis det også handler om, at man måske er kommet lidt ind under huden på sin patient. Eller omvendt er det jo nok. Vores arbejdsgang, det er en time. Hver onsdag har vi tværfaglig konference. Deltagerne er, som der står her, sygeplejerske, læge, fys, præst, psykolog, socialrådgiver. Eventuelt køkken, de er med en gang imellem. Det må være vores harpespiller. Og det er nok især der, hvor vi har nogle patienter, som virkelig har brug for hjælp fra køkkenet til, hvad det er, de skal have at spise, at det er aktuelt. Måske kunne det også være aktuelt hver gang. Det kan en overvejelse være. Formålet er jo, at vi kan koordinere vores tværfaglige drøftelser og sikre en høj kvalitet. Og så vil vi også gerne skabe fælles kundskabsgrundlag, udvikle vores faglighed. Så er det selvfølgelig også et krav. Og målet er at belyse patientens situationer fra forskellige vinkler, koordinere den tværfaglige indsats, refleksion, fælles inspiration og læring. Inden vi har den tværfaglige konference, har kontaktsygeplejersken lavet, ud fra den her model, har hun simpelthen startet op, hvad er det for en patient, vi har, hvor gammel er han? Er han indlagt til symptomlindrende ophold eller et til livsafslutning ophold? Hvorfor kom han? Hvad var det for nogle fokusområder, der var? Og så udfylder hun selvfølgelig også EURTC-skemaet. Og som I kan se, så bliver patienten selv spurgt, hvad vil du gerne have drøftet? Nu skal du på tværfaglig konference her i overmorgen. Er der noget, du gerne vil have, at jeg tager med? Ja. Så kan I se, der står konklusion, plan fra statussamtalen, og det er noget, vi har arbejdet med, at vi en uge cirka efter patienten er kommet, stopper op og har et slags, vi kalder det stuegang hos os, så nu kalder vi det en statussamtale, hvor lægen og sygeplejersken så taler med patienten om,
du kom jo med de her symptomer, hvordan går det med dem? Er det blevet bedre? Er der stødt noget nyt til? Og så er det ligesom det, der også kan være udgangspunktet fra, altså så der ligesom er en rød tråd i vores patientforløb. Og det synes jeg har hjulpet. Det har været sådan et langt forløb, men det er jo ikke det, jeg skal fortælle om i dag. Hvis nogen er interesseret i at høre om sådan nogle røde tråd forløb fra start til slut, når man er indlagt på hospice, så kan I bare lige henvende jer. Det vi så gør, det er, når sygeplejersken fremlægger til den tværfaglige konference, så tager vi en runde. Når hun har fortalt, hvad hun har fået at vide af patienten, så er det de tværfaglige, der får lov at sige, hvad de har oplevet inde hos patienten. Det er fysioterapeuten, der får lov at sige noget, og ved at det er på den måde, inden vi skal til at reflektere, det gør noget godt for tværfagligheden. Det er visiteret ham, altså, der kan være det. Er det et spørgsmål, eller er det en... Ja, det kører på højden med også. Hvis jeg visiterer det her. Ja. I refleksionsrunden er det interessante ikke. Nej, jeg ved ikke, om jeg sprang lige noget over. Jeg blev lige forvirret af, at der var en, der begyndte at tale svensk. Jo, i første runde, som vi jo så kalder det, der er det så oplevelser og observationer, der beskrives fakta uden tolkning. Og når det så er gjort, og alle er kommet med deres besøg, som I kan se, det har været fysioterapeuten, der har sagt noget, præsten, psykologen, socialrådgiveren, dem, der nu har været med, ud over sygeplejersken, siger, hvad de har oplevet inde hos patienten. Og når de så har fortalt det, så tager vi et minuts sådan tænkepause, og så er det, man kan komme med sine refleksioner med udgangspunkt i total pain. Der taler man selvfølgelig ud fra sin egen faglighed, men jeg har da oplevet flere gange, at det måske er præsten, der siger, skal hun ikke have noget mere smertestillende, eller det er fysioterapeuten, der siger, hvad med noget beroligende, eller det kan være lægen, der foreslår et spabad. Så det må da være samskabelse, eller hvis man nu skulle kalde noget. Ja. Og jeg tror, det er vigtigt, at man har den her refleksionsrunde, hvor alt er muligt at sige. Man må også godt sige noget, som er måske helt far out, for det er måske der, man lige har brug for at sige, jeg har bare tænkt, at det er det her, der er på spil her. Det kommer ikke til at stå nogen steder. Det er et arbejdsredskab for os. Så det er jo der, man har muligheden for at sige den der tanke, man måske har haft lurende i baghovedet. Hvis jeg skulle beskrive vores konference med 3 ord, så ville det være høj faglighed, grundighed og disciplin. Konklusion og plan bliver jo så samlet op til sidst og fokus fremover, og det er så det, der bliver skrevet ind i patientens journal. Så refleksionsdelen er vores egen. Det er jo også en time af en arbejdsdag. Det er mange, der sidder sammen, og nogle gange er det selvfølgelig nemmere end andre gange, at alle kan være med. Så derfor kan det være godt, at man måske kan lokke med lidt chokolade. Ej, det er egentlig bare for at sige noget service, er man nødt til også at stå lidt for at få sit personale med. Min souschef, hun har indført, der står 2 bærbare klar og tændt, og de 2 sygeplejersker, der har en patient på tværfaglig, bliver i rummet og får skrevet den der konklusion og plan ind, inden at de så går tilbage og ud til det, de var i gang i. Det er en stor hjælp. Og så er det så en af vores gamle læger, der er nu gået på pension, der sagde, I må altså ikke droppe det der med at have chokolade til de tværfaglige konferencer. Så tænker man måske også lige lidt skarpere, hvad ved jeg. Til mit oplæg, der havde jeg stillet 3 spørgsmål, som står der.
I forhold til det der med at holde vedvarende fokus på tværfaglighed, så er vores erfaring klart, at den er i højsædet netop ved, at vi har det der greb med, at alle fagpersoner siger noget af 2 omgange. I forhold til balancen mellem struktur og spontanitet, så tænker jeg, at det er en evig udfordring. Jeg gør det nok på min måde, når jeg er ordstyrer, og andre på andre måder. Nogle gange er det vigtigt at få en detalje frem, man kommer i tanke om, selvom man det ikke lige var ens tur. Og andre gange er det vigtigt at få stoppet folk, hvis de begynder at svare på hinandens refleksioner. Så styring er en del af en god konference. Der er masser af variationer på en tværfaglig konference, selvom der er en ramme. Nogle gange er der så mange kompleksiteter, så meget man skal tage sig af, at det kan være svært at holde en halv time. Andre gange kan man nå en patient på 20 minutter. Jeg har også oplevet, at vi måtte udskyde nummer 2 patient til næste dag, fordi at vedkommende jo også har krav på samme kvalitet. Det vigtige er at være åben for forskelligheden, tror jeg. Er alle stemmer lige vigtige? Det har jeg for nylig spurgt mit personale, der heldigvis, som jeg selv oplever det, synes, at alle stemmer er lige vigtige. Det kræver selvfølgelig psykologisk tryghed, at man kommer med enhver form for refleksion, også selvom det måske var far out. Men konferencen er jo også et frirum til netop at få sagt noget, man har haft lurerne i baghovedet. Det kan godt være, at det bare bliver sagt højt, og der ikke sker mere, men det kan også være en hjælp. Alt i alt, så tror jeg, at vi alle ved, at vi lettere ser lyset, når vi står sammen og giver vores besøg med. Jeg kunne kun lige finde ind af nogle politimænd eller brandmænd, men det er vel også nogle brancher, der kræver et ret godt samarbejde. Jeg tror også, at alle, der arbejder med mennesker, der er nok ligesom jeg blevet overrasket over, i forhold til andre mennesker, hvor svært det er at at ligesom jeg er blevet overrasket over, overrasket i forhold til et andet menneske, noget du lige selv mente var oplagt at lige til, det er sjældent sådan, det er. Så vi er nødt til at være flere til at finde vej igennem labyrinten. Jamen tak, og hvis der er nogle spørgsmål, så det ved jeg ikke, hvordan det passer ind, Vibeke, fordi at jeg kobler nemlig af nu, så hvis jeg har til sidst, tak, så må I... Ja, og vi har jo faktisk lavet det sådan, at der er faktisk ikke plads til spørgsmål. Fordi nej, men det er også fint, så kan man jo bare henvende sig, hvis det er. Super godt. Ja. Og man kan altid finde en mailadresse på Hospice Sydfyns hjemmeside. Ja, det kan man nemlig. Det er godt. Tusind tak skal du have, Marianne. Det var igen meget godt at prøve at høre det der sådan lidt mere praksisnære perspektiv på den forskellige tværfagligheder. Nu skal vi videre til et plejecenter. Og som jeg var lige ved at sige før, så er Rikke Ørskov Ærebæk, hun er desværre blevet forhindret. Det kan være, du vil afdele, Marianne. Fordi hun skulle simpelthen til begravelse. Hun har været så sød, at hun simpelthen indtalt sin PowerPoint. Så de skulle gerne komme her. Ja, jeg deler nu. Kan I se? Ja, det ser rigtig fint ud. Jeg tænder. Jeg tror, det skulle virke. Sig lige det, hvis det ikke virker. Jeg sætter det. Ja. Er det okay, så er det i gang? Så fint. Så der er ikke noget lyd på endnu, Dorte. Nå, for så jeg sidder og hører lyd her. Nu bliver jeg kan høre lyden inde i mine højtalere. Jeg prøver lige sådan her ud. Igen. Nej, jeg kan ikke høre noget, dog. Hør lyd. Jeg kan faktisk høre noget.
det virkede... nej, det er heller ikke det. Ofte bliver udfordret, når hverdagen rammer. Som kvalitets- og udviklingssygeplejerske ser jeg det som min fornemmeste opgave at bygge på mellem to verdener. Jeg spoler lige tilbage og beklager lige. Jeg ved ikke lige, jeg håber, det er det bedste, jeg kan. Jeg sætter lige som mig selv fra, så sætter jeg den i gang. Sig til, hvis det ikke virker. Den siger ikke noget her nu, Dorte. Den siger ikke noget. Nej, den gjorde det før. Det var lige godt mærkeligt. Nu ser den nemlig noget igen her. Prøv at skifte til næste slide, måske. Jamen, det er fordi, hun har lavet det som sådan en film. Ved I hvad? Jeg tror, jeg lader min... Ja. Jeg tror, det er fordi, jeg slog mute. Jeg prøver det igen. Prøv nu. Ja. Hej alle sammen. Mit navn det er Rikke Agerbæk, og til daglig så arbejder jeg som kvalitets- og udviklingssygeplejerske på Plejecenter Fælledgården på Østerbro. Jeg har valgt at kalde mit oplæg for, hvor teorien møder virkeligheden, palliation i et levende praksisfællesskab. Og hvis der er noget, min erfaring har lært mig, så er det, at selv de smukkeste modeller for tværfaglighed ofte bliver udfordret, når hverdagen rammer. Som kvalitets- og udviklingssygeplejerske ser jeg det som min fornemmeste opgave at bygge bro mellem to verdener. En faglig vision om en god palliativ overgang, og den virkelighed, hvor vi bliver flere ældre og færre hen. Til forskel fra de to øvrige oplæg fra hospice og hospital, så navigerer vi på et plejecenter i en særlig kontekst. Det er beboernes hjem. Selvom vi har institutionelle rammer, er det her folk lever deres liv, og det er ikke alle, der er syge. Der er en glidende overgang fra der, hvor vi ikke længere skal kæmpe imod sygdom med kurativ behandling, men i stedet kæmpe for det gode liv og lindre med en palliativ indsats. Det er en overgang, der sjældent sker fra den ene dag til den anden. Den kommer snigende i små tegn og svære samtaler. Det betyder, at vores tværfaglige samarbejde skal kunne favne to vidt forskellige virkeligheder på samme tid. Vi skal kunne støtte fru Jensen i hendes aktive hverdag med banko og gåture, mens vi i naboboligen praktiserer kompleks palliation for hr. Hansen. Udfordringen for os er, at vi ikke har palliative sengepladser. Vi har hjem. Og det kræver en helt særlig faglig smidighed af personalet. Vi skal kunne skifte kasket på et øjeblik. Fra at være den motiverende støtte, der hjælper til selvhjælpenhed, til at være den lindrende fagperson, der tør hvile i den glidende overgang mod livets afslut. Når vi taler om det tværfaglige samarbejde, handler det derfor ikke kun om medicinske protokoller. Det handler om, hvordan vi som team fra social- og sundhedshjælpere til sygeplejersker og læger skaber en fælles forståelse for, hvornår vi skal skifte gear. Vi skal sikre, at palliation føles som en naturlig forlængelse af livet, og ikke som en hospitalsindlæggelse i eget hjem. Det er her teorien for alvor møder virkeligheden. Når vi skal bevare hjemmets tryghed samtidig med, at vi yder en højt specialiseret indsats. For at forstå de udfordringer, jeg ser, må vi først kende mine rammer. Fælledgården er Danmarks største plejecenter med 193 beboere fordelt på 6 afdelinger. Herunder en demensenhed og 5 somatiske afdelinger. Vi har eget køkken og aktivitetscenter og er bemandet døgnet rundt i 3 vagtlag. Dagtimerne støttes via terapeuter og 6 sygeplejersker, mens vi i aften- og nattetimerne har 1 sygeplejerske til at holde det faglige overblik for hele huset, sammen med afdelingsdygtige assistenter og hjælpere. Da jeg startede for 3 år siden, landede jeg midt i en spændende proces. Jeg skulle bistå en undervisningsrække fra Center for Lindring i Københavns Kommune, og jeg var overbevist om, at jeg ved at udarbejde en lokal arbejdsgang kunne sikre, at teorien landede sikkert i praksis. På papiret lignede det en perfekt solid brug af evidens. Men her, 3 år efter, må jeg sande, at virkeligheden ikke lader sig tæmme af en arbejdsgang. Implementeringen i en hverdag med 193 unikke liv er ikke en snorlige vej, og grunden til det ser I her på skærmen. For at palliationen skal lykkes hos os, skal vi nemlig lægge et puslespil med et svimlende antal brikker, bestående af både interne og eksterne faggrupper.
Ledere, sygeplejersker, assistenter, hjælpere, køkkenpersonale, terapeuter, rengøring, elever, studerende, aktivitetsmedarbejdere, frivillige, vågetjenesten, præsten og tandplejen. Men kompleksiteten stopper ikke ved titlerne. Vi arbejder i 3 vagtlag, hvor informationen skal vandre fejlfrit. Vi er dybt afhængige af vikarer og ufaglærte afløsere, som måske kun kender borgerne i få timer, men som alligevel står med ansvaret for at spotte de små subtile tegn på f.eks. smerte, som kan være tegn til, at vi skal skifte vores tværfaglige fokus. Samtidig er vi et fantastisk mix af mange nationaliteter. Vi har mange tosprogede medarbejdere og navigerer hver dag i forskellige kulturelle forståelser af sygdom og død. Når jeg taler om at bygge bro, handler det altså om meget mere end at læse en manual. For en ufaglært vikar eller en tosproget medarbejder kan det her dokument være utrolig svære at afkode, både sprogligt og kulturelt. Og min opgave er at sikre, at vi alle ser det samme, når vi træder ind over dørtærsklen til beboerens hjem. Det er her, det tværfaglige arbejde bliver en kunstform. Det handler om at gøre systematikken intuitiv, så alle ved præcis, hvad næste skridt er. Men hvordan praktiserer man den kunst i en travl hverdag, hvor klokkerne ringer og kaffen bliver kold? Løsningen er ikke flere manualer, men et fællessprog. Og i mit arbejde lægger jeg utrolig stor vægt på at formidle dette fællessprog, nemlig fællessprog 3, som en slags tværfaglig stafet. Først har vi sagsåbningen, hvor lederen planlægger indflytningen og udpeger en kontaktperson. Til sagsoplysningerne, hvor sygeplejersken laver den første udredning. Her kan vi blandt andet finde på at bruge spigt. Og vi kan tidligt identificere de palliative behov. Derefter har vi afgørelsen og bestillingerne, hvor assistenten, der som den medicinansvarlige afklarer, hvilke indsatser der er behov for, og hvilke kompetencer der skal til for at løfte opgaverne. Videre til 4. delproces, hvor sosu-hjælperen med primær relation til beboeren planlægger beboerens hverdag. Og derefter til udførselen, hvor et bredt felt med blandt andet terapeuterne og rengøring og aktivitetsmedarbejderne er med til at sikre en hverdag for vores beboere. Og slutteligt, man kan sige den tværfaglige højborg, så har vi opfølgningen, hvor vi gennem triagering og beboerkonference sikrer opfølgning med læger og andre eksterne partnere. Pointen med stafetten er, at den er intuitiv. Den gør det tydeligt for både den nye hjælper og den erfarne sygeplejerske, hvornår de har det passion. Selve drivkraften i denne stafet er en logik, som alle kan mestre, uanset baggrund. Det starter med, at vi har en række observationer, altså de øjne, der ser borgeren først. Det spejler sig hen i de tilstande, hvor man tager stilling til, hvad er det egentlig, vi ser? Er det smerter? Er det træthed? Eller hvad er det udtryk for? Og derefter gå til ydelser og handlingsanvisninger, hvor vi tager stilling til, hvad skal vi gøre ved de her ting helt konkret. Når vi indøver den her nemme logik, bliver dokumentationen et levende arbejdsredskab i stedet for bureaukrati. Min opgave er at lære alle dette fundament, som vi så kan bygge de komplekse palliative lag ovenpå. Det skaber en rød tråd, der ikke knækker mellem vagtlagene. Og når nattevagten læser en handlingsanvisning, ved de præcis, hvad dagvagten har set. Det skaber tryghed for medarbejderne, men vigtigst af alt for beboerne. Det er her magien opstår. Forestil jer, at det starter hos en ufaglært vikar under morgenbad. Hun laver en lille observation. Beboeren trækker sig og virker smertepåvirket, når hun vasker ham under armen. Hun bruger den nemme logik og skriver det kort som en observation i journalen og nævner det til et tavlemøde. Depechen samles op af en assistent, som opretter en tilstand og straks kontakter fysioterapeut. Sammen kigger de på lejring og arbejdsstillinger, så beboeren ikke lider overlast ved næste bad. Samtidig lander depechen også hos sygeplejersken, fordi hun kan se de mange observationer plejepersonalet gør sig. Sygeplejersken kontakter derefter lægen,
med en knivskarp beslutningsgrundlag. Vi ser konsekvente smerter ved mobilisering de sidste 3 måneder, og jeg synes, at vi skal justere den palliative medicin nu. Den her lille observation i badet bliver altså en direkte fundament for lægens behandling. Det kan også være, at stafetten kan løbe over længere tid. Det kan starte hos en hjælper, der observerer nedsat appetit over flere dage. Den observation går til ergoterapeuten, der laver en dysfagivurdering for at se, om problemet er fysisk. Assistenten holder øje med den sociale trivsel, og til sidst lander det hele hos sygeplejersken, der kan vurdere, om vi er trådt ind i en ny fase af den palliative indsats. Vi taler måske forskellige sprog, men håbet er, at stafetten gør, at vi alle løber i samme retning, nemlig mod en værdig afsked i beboerens eget hjem. Selvom vi nu har set på systematik, stafetter og delprocesser, må vi aldrig glemme, at modeller kan lindre arbejdsgangen, men de kan ikke lindre mennesker. En palliativ succes findes nemlig ofte i mellemrummet, der hvor systemet holder pause og mennesket tager over. Det er her, vores ufaglærte kolleger og vikarer spiller en hovedrolle, som intet skema kan erstatte. Det er, når rengøringsassistenten hører en dyb bekymring under gulvvasken, eller når den tosprogede hjælper fanger en lille nuance i beboerens blik, som vi andre overser i farten. Den vigtigste læring er, at vi som faglærte har et enormt ansvar for at passe på netop dem. Vi må aldrig miste deres unikke blik for beboeren, blot fordi dokumentationen virker uoverskuelig. Det er derfor, den nemme logik er så afgørende. Ved at gøre fællessprog 3 enkelt og intuitivt, hjælper vi de medarbejdere, der står uden formel sundhedsfaglig baggrund med at få deres observationer sikkert frem. Vi har brug for systematikken, for ikke at fare vild, men vi har brug for vores forskelligheder og alle faggrupper for at bevare nærværet. For når vi rækker hånden ud og hjælper den ufaglærte med at give det pæsen videre, så sikrer vi, at deres ofte altafgørende observationer når hele vejen til lægen. Når vi tør stå sammen i det tværfaglige fællesskab, uanset uddannelse, løfter vi palliationen fra at være en opgave til at være en værdig afsked med livet. Tusind tak for ordet. Ja, jeg stopper lige delingen. Det er fint. Ja, jeg kan jo desværre ikke sige tak direkte til Rikke, men jeg siger det til hende bagefter, skriver jeg til hende. Det var i hvert fald et ganske andet og også vigtigt perspektiv, vi fik frem her. Og vi vil straks gå videre med det næste perspektiv fra hospital, som jo så er en anden slags institutionaliseret praksis. Stefan, vi glæder os til at høre, hvad du vil fortælle os. Ja, tusind tak for invitationen. Jeg vil lige prøve, om jeg kan dele, for jeg har faktisk en PowerPoint. Skal vi se her. Den er meget simpel. Kan I se den her? Det kan vi så fint. Godt. Jamen, som du siger, hospitalsverden, jeg laver lidt en indflyvning til mit perspektiv, og forhåbentlig så kan min præsentation og mine refleksioner ligesom også spejles ind i jeres virkelighed, for jeg kan se, at de 2 oplæg, der har været meget palliativt fokuseret, og det er også en del af den verden, som jeg er i. Jeg har valgt at kalde den her præsentation for, hvorfor er der så stor forskel på tværfagligt samarbejde på hospitaler i Danmark og i Australien. Og stor forskel, det kan både være i form af den måde, det er struktureret på, og det kan være i forhold til de tilbud, der er. Så jeg hedder Stefan Skipper, jeg er cand.mag i musikterapi, og jeg har 10 års erfaringer fra hospitaler i Melbourne. Det er store hospitaler, Royal Melbourne Hospital, Peter MacCallum Cancer Center og Calvary Care, Bethlehem Hospitalet, som alle sammen har palliative enheder på hospitalet, og Calvary Care er så delvist et palliativt hospital, som tager sig af neurodegenererende sygdomme, så det vil sige ALS, Huntingtons og den form for sygdomme. Og de sidste 4 år, der har jeg arbejdet på at indføre musikterapi på Aalborg Universitetshospital, fordi det findes ikke på hospitaler i Danmark
i en central organiseret position. Altså musikterapi findes ikke. Så med de erfaringer, jeg har gjort mig i Australien, og den metodik, jeg kan komme med, der har jeg så prøvet at indføre det. Og der har jeg så lært noget om de her. Jeg kommer med 10 års erfaring fra Australien, og ind i et dansk system, og det er spændende at se forskellen. Og så har jeg så været så heldig at være tilknyttet Hospice Vangen i et år først, halvt år fuldtid stort set, og så 1 dag om ugen i en lang periode. Musikterapi, det er en lille faglighed i et stort akvarium på et hospital. Selv hernede i Australien, selvom børnehospitalet hernede i Australien har 12 musikterapeuter, så har de fleste et lille team på 2 og 1. Og musikterapi, det er faktisk en terapiform. Vi arbejder dybt, og vi arbejder emotionelt, og vi arbejder fysiologisk, og vi arbejder faktisk med det, som vi snakker om, så hedder totalsverden. Og jeg kan godt lide det begreb, fordi det er det, jeg ser mennesker er i, når jeg går ind på et hospital. Og man kan ikke isolere den fysiske, så i min verden kan man ikke isolere den fysiologiske smerte fra den psykologiske smerte. Det er ligesom en helhedsoplevelse for patienterne. Og der passer musikterapi rigtig godt ind som en måde at imødekomme og behandle den her smerte på. Og musikterapi på hospitalet, nu snakker jeg så i hospitalsregi og i mine erfaringer. Der findes mange metodikker og sådan noget, men nu er det i mine erfaringer. Musikterapi kan jo fungere både selvstændigt. Jeg kan gå ind til en patient og lindre deres fysiske og psykologiske og deres sociale smerter og hvad jeg nu gør med musikken. Men jeg kan også gøre det som en supplerende behandling, som for eksempel med den fantastiske fysioterapeut Ulla ude på Hospice Vangen, hvor vi havde en fælles session, hvor en patient med frygtelige smerter skulle flyttes fra stol til seng, som hun ikke havde været i. Hun havde ikke været i en seng i gud hvor lang tid. Og der arbejdede Ulla og jeg så sammen, fysioterapeut og musikterapeut sammen, hvor hun havde sunget kor, og så brugte jeg musikken til at holde hendes opmærksomhed og lindre den smerte, jeg kunne, i samarbejde med Ulla, og det førte til mange interessante snakker om smerte, men at det også kan være det tværfaglige kan også ske umiddelbart i et rum med en patient. Og som lille faglighed, der er jeg afhængig af stærke faglige alliancer for at komme ind i den terapeutiske dybde, jeg kan arbejde i og få gode henvisninger. Det jeg egentlig er meget fascineret af, og det jeg gerne vil snakke lidt til her i den her omgang, det er tanker og idéerne bag handlinger og beslutninger. Fordi jeg synes, der har været nogle enormt spændende snakke, jeg allerede har hørt. Og jeg synes, det er spændende netop det der med at komme ind på. Jeg synes, det var en god metafor med orkestret og med dirigenten for eksempel, som i den præsentation var lægen. Men det vil så også sige, at det er lægens holdninger, og det er lægens værdier, der præger de beslutninger, der bliver taget. Og det er jeg meget præget af i mit arbejde, fordi hvis en læge synes, at det, jeg gør, giver mening, jamen så har jeg lettere adgang til patienter. Men hvis en læge synes, at det ikke giver mening, at der er musikterapi, så skal jeg lige pludselig arbejde for min tilstedeværelse, før jeg kan komme hen til patienterne. Så der spiller dirigenten en enormt vigtig rolle, og det er egentlig det, jeg gerne vil tale til. Og jeg vil gøre det i sammenligningen af Danmark og australske forhold. Jeg har sat dem sidestillet dem, for egentlig at stille det op parallelt, og så forhåbentlig giver det mening på en eller anden måde. I Australien, som vi kan se ud til venstre, der er der nogle specielle strukturelle og administrative rammer, der er meget anderledes end i Danmark. Der er palliative afsnit og standardiserede retninger i forhold til palliation på hospitalet. Så det vil sige, på hospitalerne, hvis der er en patient, der bliver pallieret på afdelingen, jamen så er der tydelige rammer for, hvad der skal ske. Men i Danmark, der er der ikke, eller i Aalborg, er der ikke helt de samme rammer. Der er ikke noget krav. Der er ikke en standardiseret måde at behandle pallierede patienter på. Så det vil sige, nogen bliver henvist til hospice og til det palliative lægeteam, og andre de bliver lagt i kærlig pleje på forskellige afdelinger, uden at blive nødvendigvis henvist til. Så der er ikke nogen standarder. Så der er ikke noget, der samler de patienter, der bliver der nærmer sig slutningen af deres liv.
Og så kan man sige, nej, men hvad betyder det? Jamen det betyder vel egentlig, at hvad betyder det kærlige pleje? Det er egentlig den enkelte afdeling, så der definerer, hvad den kærlige pleje er. Og det jeg ser, det er, at det gør, at der ikke nødvendigvis er en garanti for, at den patient, der så går ind i den sidste del af livet, får tilgang til den filosofi og den professionelle tilgang, som det palliative hold har. Så der er noget arbejde, der kan gøres, som jeg meget gerne vil være med til at udvikle. I Australien er der et bredt professionshierarki, så det vil sige, der er en organisering inde på hospitalet, der hedder Allied Health, så det vil sige, at musikterapeuter, socialrådgiver, præster, som hedder spiritual care workers, psykologer og psykiatere, de er organiseret under den samme paraply, og talepædagoger og alt det her. Og det vil sige, i den her strukturering, der er der ikke en læge, der dikterer, hvad der er relevant, og hvornår en patient skal have tilgang til det her. Der er det en hospitalsstrategi og assessment forms, der afgør det. Hvor jeg oplever meget i Danmark, fordi vi har valgt at strukturere vores system meget biomedicinsk, så er det meget læger, der bestemmer, hvad der er relevant på et hospital i form af behandlingstiltag. Og det er selvfølgelig godt nogle gange, men jeg kan se, at der er nogle problematikker, især når man kommer som musikterapeut, og som den første musikterapeut, og skal introducere den her ydelse. I Australien der oplever jeg, at der er fokus på patienternes totalsmerte og psykosociale behov på en anden måde, end der er på det danske hospital, hvor det er meget, det er kød og knogler, det er sygdom, der fokuseres på. Og som jeg sagde, der er så Allied Health som en strukturering af alle, og det non-farmakologiske har sin egen plads. Og når det non-farmakologiske er der, så er der også plads til andre idéverdener. Så det vil sige, som jeg har skrevet op på den anden side, der er ikke noget Allied Health. Det er meget det dominerende behandlingsparadigme er materialistisk, det vil sige, det er læger og sygeplejersker, syn på behandling og på patienten, der er den dominerende. Hvor i Australien, der er det non-farmakologiske også vigtigt. Og det er jo det felt, jeg arbejder i. Jeg kan træde ind i en situation, hvor der er en, der har svært ved at rumme på lungeafsnittet, at der er en, der er bange for at dø, for eksempel, så kan præsterne gøre det. Men hvis de afviser præsterne, eller hvis jeg får lov til at komme til, jamen, så kan jeg arbejde med den problematik, og den psykologiske eller den eksistentielle angst. Og det bliver ikke helt prioriteret på samme måde. Så er det de enkelte afsnit, det er ikke, at det ikke bliver prioriteret, men at der er ikke nogen gennemgående prioritering. Så det vil sige, det er ofte enkelte læger eller enkelte sygeplejersker, der prioriterer det, og så trækker mig ind. Som der blev rigtig fint nævnt i den forrige præsentation, at møder og konferencer er super vigtige for at koordinere og spare det tværfaglige. Der ligger noget kød i at have hinanden som forskellige faggrupper at spare med. Og det havde vi løbende hele tiden i Australien, men det er der meget lidt af på de danske hospitaler. Der er det en ugentlig konference, og ofte så er det sygeplejekonferencen, eller jordmorkonferencen, hvis det er på barselsafsnittet. Så der mangler nogle rammer at organisere det her udefra. Og netop det der med, at jeg prøver også ligesom at gøre tydeligt, at der er forskel her. Altså, det føles lidt flydende, men der er forskel på faggrupper og professionelle, og så på institutionelle prioriteter og værdier. Så det vil sige, som jeg nævnte før, det kan være, der er en afdeling, der af en eller anden årsag har valgt at prioritere netop at møde menneskelige værdier, og det gør det meget nemt for mig at arbejde ind i. Så det vil sige, at deres behandlingsparadigme er egentlig ret bredt, men det er meget individuelt. Og så er der institutionens holdning til det, som bygger netop på en økonomi og bygger på værdier. Forholder institutionen sig til værdier i forhold til, hvordan vi skal behandle patienter? Er det vigtigt, at vi behandler dem som mennesker, eller er det vigtigt, at vi behandler dem som sygdom, og så får dem ud så hurtigt som muligt?
I Australien, der er der meget fokus på patienter og pårørendes velvære og patientens oplevelse. Og i Danmark, eller på Aalborg, er det primært fokus på sygdom og symptombehandling. Og det afspiller sig også i, at og det taler egentlig lidt til de institutionelle rammer og prioriteter, at finansieringen og organiseringen i Australien, den er staten Victoria, så det vil sige, det er næsten regionalt udelukkende. Og så er det public-private funding, hvor i Danmark, der er det region og kommune har opdelt deres sundhedstiltag og deres behandlingstilbud. Så det er måske også derfor, der ikke er så mange tværfaglige samarbejdsmuligheder inde på hospitalet, fordi det ikke kun er regionen, der tager sig af behandlingen. Altså socialrådgiverne, de sidder ude i kommunen meget ofte. Så det er lidt mere splittet af. Og så er det offentlige midler i Danmark, og det er på godt og ondt. Så er der ikke krav til den udvikling, som man for eksempel ser her i Australien, når det er statsmidler, der skal distribueres igennem til institutionen. Tanker og værdier. Personligt, så tænker jeg, at anerkendelsen af, at patienter, pårørende og ansatte er mennesker, den udvikling kunne jeg godt tænke mig at se, at vi får den introduceret selv i et behandlingssystem. Det betyder ikke, at vi ikke skal behandle sygdom. Det betyder bare, at vi tager og løfter vores blik en lille smule og ser hr. Jensen eller fru Jensen, som har den her sygdom. Både i sygdom og i palliation. Når jeg siger sygdom, så mener jeg hele sygdomsrejsen, som så tit også ender i, eller ofte nogle gange ender i palliation. Og så kunne jeg godt tænke mig, at anerkendelsen af non-farmakologiske behandlingstilbud er lige så relevante, eller er relevante i behandlingen af sygdom og mennesker. Det er en svær en på hospitalet i Aalborg lige nu, fordi det er ikke noget, der har været der har været prioriteret indtil nu. Og for at det tværfaglige skal komme op og køre, der tænker jeg netop, at vi skal have andre behandlingstilbud ind, så vi kan begynde at få en tyngde i de behandlingstilbud, og samarbejde med sygeplejersker og læger også. Og så ligesom det der med dirigenten, hvem er det, der tager beslutningerne, og hvad der er relevant? Hvem skal beslutte, hvordan det her tværfaglige samarbejde skal opstå, og hvorfor nogle rammer det skal foregå i? Personligt, der synes jeg, at det skal ske på et ledelsesplan først og fremmest. Og så er det ligesom, så det ikke er en læge, der skal stå og vurdere, om det er relevant at have musikterapi på en afdeling, men at det er en beslutning om, at nu vil vi prøve at se, hvordan kan vi møde mennesker igennem deres behandlingsforløb, også i deres i den palliationstid, der er. Og så tænker jeg, at det er nødvendigt at skabe gode rammer netop her igen for tværfaglig synergi og samarbejde. Jeg ser egentlig, at det vil give mening, at jeg synes, det er sørgeligt, at den palliative filosofi er dominerende i hospicer og i ældreplejen, og ikke på hospitalerne. For jeg synes, at der ligger nogle værdier og nogle menneskesyn der, som vil gavne alle igennem alle behandlingstilbud. Så synes jeg, der er behov for en bred palet af behandlingstilbud, meget bredere end det, vi tilbyder i Danmark. Det jeg ser her i Australien for eksempel. Og så at den der idé om, at det ikke er farligt at prøve nye måder at behandle på. Jeg havde for eksempel en mor, jeg blev kontaktet af en Stefan, nu skal jeg afbryde, men du skal til at runde af. Ja, tak. Okay, jeg er færdig nu. Jeg vil bare lige slutte af med et eksempel. Og det er, at jeg blev kaldt ind til en patient, som var gravid, en mor, som var gravid, og som havde fået morfin på drop, fordi hun har voldsomme smerter i hendes mave. Og jordmor og jeg arbejdede sammen på det, og læge arbejdede sammen på det. Og det vi blev enige om, det var egentlig, at det bedste ville være, hvis hun kunne komme på hospice, fordi vi opdagede, at den ikke var fysiologisk funderet, den smerte, hun oplevede. Men at for at komme på hospice, så var hun nødt til at være døende. Og der tænker jeg netop, at hvis man turde tænke lidt større og bruge den filosofi, der er på hospice ind på et hospital, så kan vi altså rigtig mange ting. Tusind tak, fordi jeg måtte præsentere. Tusind tak. Jeg håber, det gør mening. Ja, tusind tak skal du have. Det var rigtig godt også at få perspektiver fra Australien. At vi ikke altid går og tror, vi er de bedste i verden her i Danmark. Stine, jeg vil give stafetten tilbage til dig.
Nu har vi jo fået, nu er vi blevet bombarderet med indtryk. Ja. Så Ja. Jamen, tusind tak, og nu er det jo ikke mig, der har lavet programmet for i dag, men jeg vil sige, at jeg synes, det var et helt perfekt sammensætning af oplæg, som jo virkelig har suppleret hinanden fantastisk godt. Jeg hører dem jo selvfølgelig med mine ører, som jo er indrettet på en særlig måde, ligesom alle andre ører. Men det, som jeg bider mærke i jo, og det tænker jeg også, at andre gør, for det har jo været rigtig meget fremme her, det er jo, hvordan de her oplæg, hver for sig, men i høj grad også, når man jo lytter dem på tværs, det er jo, at de ligger vægt på hver især, hvor meget konteksten betyder for den palliative tværgående indsats. Og det er jo lige down my alley, kan man sige, i forhold til, at det er jo noget af det, som en af de pointer, som jeg synes er allervigtigst i forhold til at kunne snakke om, hvordan er det, vi forbedrer det her, at vi netop ser den den palliative indsats som fuldstændig uløseligt sammenhængende med den, hvad skal man sige, organisatoriske og kliniske og sociale virkelighed, politiske virkelighed endda, som den er en del af. Jeg synes, det er meget, meget flot illustreret her, både med forskellen mellem at yde palliativ indsats på et hospice, hvor, som man kan sige, i sin grundlæggende udformning og filosofi og tænkning og indretning og ressourcer er indrettet til det palliative arbejde, i kontrast til det palliative arbejde, der skal laves i hjemmeplejen, som foregår ude i folks hjem, som jo er lavet til at leve i og have en hverdag i. De udfordringer, som Rikke pegede på i sit oplæg, at hvordan bevare et hjem, hvordan bevare følelsen af et hjem i det palliative arbejde, hvordan undgår at lave hjemmet om til et hospital. Og det taler jo smukt ind også i Stefans oplæg, fordi at der er jo noget, der tyder på, at i hvert fald på nogle af de danske hospitaler, i hvert fald på Aalborg Hospital her, at der er store udfordringer med at få den palliative tankegang og den palliative praksis til at virke eller til at blive foldet ud i sit fulde potentiale i en hospitalsvirkelighed. Og det peger jo på det her med, at selvom man kan sige, at man jo har en grundlæggende begrebsmæssig tilgang eller en grundlæggende forståelse af, hvad er det palliative behov, hvordan er det, vi må forstå smerte som en utrolig smerte og lindring, som en kompleksitet, der indeholder mange aspekter, og som altid vil udspille sig individuelt i det enkelte menneskes liv. Hvordan er det, at vi kan få det ind i en organisatorisk sammenhæng, som i udgangspunktet er tænkt på en biomedicinsk logik, et biomedicinsk kompetence. Det bliver det, der bliver problemet der, kan man sige. Så på den måde, så kan man sige, at som Rikke også sagde, så er der et stort behov, tænker jeg på, netop at diskutere mindre teori og modeller, og diskutere mere virkelighed, forståelsen af rammer, organisering og værdier. Fordi det er jo nemt, eller det er måske ikke nemt, men det er i hvert fald nemmere at blive helt enige om, at alle stemmer er lige meget værd, som Marianne sagde, at smerte og lindring selvfølgelig både er fysiologisk, psykologisk, social, eksistentiel. Desværre kommer, når vi skal have det ud at faktisk blive til praksis i organisatoriske og sociale virkeligheder, som kan være meget, meget forskellige, og hvor betingelserne altså er alt andet lige ulige, kan man sige. En anden ting, som jeg i høj grad bed mærke i, og som jeg synes er virkelig vigtigt at tage med for de her 3 oplæg, det er det fokus, som I alle tre på lidt forskellige måder ligger på spørgsmålet om de professionelle.
Når jeg bider mærke i det, er det selvfølgelig også fordi, det er de professionelle, der interesserer mig rigtig meget. Men jeg synes jo, at de her opmærksomhedspunkter omkring det, som Mariannes oplæg, nemlig altså at staff pain faktisk også er en ting, som man bliver nødt til, eller man kan sige bliver nødt til, med meget stor fordel kan beskæftige sig med at indtænke i den palliative, det palliative praksis, det palliative arbejde. Og ligesom at Marianne også fremhævede det her med at se det her arbejde, den her praksis, som noget, der i høj grad også handler om kontinuerlig læring for de professionelle, at de kompetencer og det arbejde, der skal laves, altså hvad skal man sige, kræver en kontinuerlig læring og udvikling af kompetencer. Og det er jo både fordi, at det er forskellige mennesker, det er forskellige, hver case eller hver patient er reelt unik. Og der er, hvad skal man sige, også uendelig læring i det her med at indoptage og lytte til andres perspektiver, altså kollegaers perspektiver på, hvad det er, der skal til, hvad det er, der kan observeres hos patienten osv. Den pointe omkring fokus på de professionelle, synes jeg også blev styrket eller fremhævet af Rikkes oplæg, som jo tilføjede de her dimensioner om, at de i hvert fald også har udfordringer, eller det forhold, at der kan være medarbejdere, der har ikke bare forskellige fagligheder, men jo også forskellige kultur, forskellige sprog, forskellige position. Nogle er der som studerende, nogle er der som vikarer, nogle har været der i lang tid, nogle har været der i kort tid osv. Der er også store forskelle i faglige niveauer, men alle kan bidrage til at kvalificere den faglige indsats, fordi alle ser patienten, og der kan være virkelig nyttige og vigtige information i alles hvad skal man sige, møder med patienten. Så synes jeg jo, at oplæggene, jeg har lige 2 minutter mere. Altså det her med ikke bare den store organisering, men også den organiseringen af arbejdet, det her med teamsamarbejdet, men jo også det her med betydningen af at have de her møder. Jeg synes, det er noget af det, der rejser store, vigtige spørgsmål. Hvordan er det, at det her behov for jo netop at mødes, at videregive informationer, at spare på, reflektere over, hvad er det, vi ser for en behov, hvad er det for nogle løsninger, er det musikterapien, vi skal hive ind, er det nogle andre, at det jo også kan kræve hvad skal man sige, en udvikling i, hvordan er det, man skaber det her rum. Og der synes jeg, vi fik nogle meget fine bud, refleksionspauser, mulighed for at give alle lov til at tale. Jeg synes jo også, at det her eksempel på, hvordan man kan bruge dokumentationen til en mere levende form for udvikling af tanken omkring forløbet osv., synes jeg er meget inspirerende. Aller sidste pointe. Jeg synes jo også, at de her meget fine oplæg jo peger på nogle af de store barrierer, der stadigvæk er, ud over det her med, hvad skal man sige, den organisatoriske virkelighed, så er jo også det her med, at der er nogen her, som er strygere, og der er nogen, der er harpespillere. Og det synes jeg blev meget tydeligt i alle oplæg, og det er også tydeligt, at man er klar over, at man har også brug for harpespillerne. Men hele den her diskussion omkring, hvornår er det, som jo især også blev tydeligt gjort meget ved Stefans oplæg, hvornår er det, der er behov, og hvem er det, der er, hvad skal man sige, den, der kan legitimere og beslutte, hvad for nogle behov, der er legitime. Er det beslutninger, som ligger hos en lokal ledelse? Er det beslutninger, som jo er taget på et ledelsesmæssigt niveau? Så dermed også, er det noget, vi gør fra gang til gang? Eller har vi en større plan? Og jeg synes jo, det er jo noget af det, som de her oplæg jo i høj grad har peget på, at der er brug for en større plan, som sikrer, at den palliative tankegang, hvad skal man sige, kan udbredes mere bredt, sådan så det ikke længere bliver
de tværfaglige, eller de heldige, kan man sige, når det er på patienternes side, som får lov til også at få adgang dels til palliativ behandling, men også til hele den vifte, som kan komme i spil inden for det palliative arbejde, men som altså stadigvæk kun er de få forundt, fordi det jo stadigvæk er størstedelen af mennesker, som enten dør på hospitalet eller i eget hjem, og dermed de færreste, der faktisk får glæde af det palliative tilbud, som findes på hospice. Så på den måde tænker jeg, der er masser af arbejde endnu, og de her oplæg har rejst nogle virkelig kloge og spændende spørgsmål og gode perspektiver. Og med det, så tror jeg, jeg vil give ordet tilbage til dig, Vibeke, og jeg vil bare sige tusind tak herfra. Tusind tak skal du have, Signe. Det var det var virkelig fedt at få dine perspektiver på her det sidste. Jeg kan ikke lade mig lige sige et enkelt ord, som jeg hæftede mig ved, og nu har jeg selv lavet meget forskning på hospice gennem nogle år, og der er sådan et ord, der går igen, og det er det der, Marianne, hun sagde det også, de tværfaglige, ergo det er dem, der ikke er sygeplejersker og læger. Det synes jeg er lidt interessant på hospice, hvor kan vi sige, tværfagligheden er så integreret en del, at man alligevel har den der kategorisering. Så det peger måske lidt på det behov, du nævner, om at vi skal simpelthen hele tiden have den der diskussion i spil, og et sprog i spil og så rolle. Det var bare en lille sidebemærkning, men tusind tak til jer alle sammen for at medvirke. Jeg går i hvert fald herfra med nogle nye tanker, og det håber I alle sammen gør, og også får mulighed for at diskutere dem med hinanden. Jeg vil runde af med en lille reklame fra Foreningen for Palliativ Indsats. Vi holder en årsdag den 12.3., og der er endnu plads til at melde sig til. Det er i København. Vi kalder den Veje og Vildveje i palliation, og hvor vi sætter fokus på, hvilken betydning for sundhedsreformen for det palliative arbejde, både sådan mere organisatorisk, men også sådan for den enkelte medarbejder. Så det tror jeg bliver en rigtig spændende dag, som jeg håber, I vil deltage i. Som sagt, så kan I finde både information om konferencen eller om årsdagen, men I kan også hente den optagede version af det her webinar på vores hjemmeside. Under arrangementer kommer det til at ligge som et link. Så jeg vil bare sige tusind tak for i dag. Tak. Du må hilse. Det skal jeg gøre. Hej. Hej Ulla. Jeg tænkte, det kunne være, at der var nogen, der blev hængende, men det ser det ikke rigtig ud til. Men det var rigtig fint, synes jeg. Ja. Jeg tænker på, hvem har vi med? Der er nogen, der hænger. Hvad er der endnu? Ja. Der er Ulla og Tine, og så er der en, der hedder Nana, som jeg ikke lige ved, hvem er. Men Ulla, vi kan bare, og Tine, vi kan bare snakke ved. Skal vi ikke sige det? Det kan vi gøre. Det er godt, men godt. Ja. Nu smuttede Nana. Okay. Ja. Men Tine, er du derude endnu, eller? Men jeg tænker også, at optagelsen kører også endnu. Gør den det? Gør den ikke? Det, den røde knap oppe i hjørnet, er det ikke en optagelse? Jo, det er det nok. Jamen, det er godt. Vi snakkes ved. Det gør vi, ja. Hej. Hej.